I den her video, der skal vi se lidt på, hvordan man arbejder med ligninger. Når man har med ligninger at gøre, så er det sådan, at man har lov til at gøre nogle forskellige ting, når man manipulerer med ligningen, eller når man regner på ligningen. Man har lov til at lægge det samme tal til på begge sider af lighedstegnet. Man kan trække det samme tal fra på begge sider af lighedstegnet. Man kan gange med det samme tal på begge sider af lighedstegnet. Og man kan dividere med det samme tal på begge sider af lighedstegnet, i hvert fald hvis det ikke er 0. Så de her operationer, det er dem, vi har lov til at bruge, og der er faktisk flere endnu. Men her i de her første videoer, så vil jeg fokusere på bare de her 4 regneoperationer og bruge dem. Så for at se nogle eksempler på, hvordan det fungerer i praksis, så har jeg skrevet nogle eksempler op på nogle ligninger her, som vi skal prøve at løse. Når nu man løser en ligning, så vil jeg altså sige, at vi skal prøve at finde ud af, hvad det er, x er for noget. Vi skal altså finde et tal, som når man skriver det her i stedet for x, så får det regnestykket til at gå op. Det vil sige, at når vi regner venstre side af lighedstegnet ud, skal det gerne give det samme som højre side af lighedstegnet. Så vi går i gang her med at løse den her ligning. Og det første, som vi gør her, det er, at vi skal have samlet alle de led, som indeholder x. Dem skal vi samle på den ene side af lighedstegnet. Og alle de led, som ikke indeholder x, samler vi på den anden side af lighedstegnet. Så her, der starter vi med at trække 5 fra på begge sider af lighedstegnet. Og det gør vi, fordi vi kan se, at når vi trækker 5 fra herovre på venstre side, ja, så forsvinder det 5-tal jo så fra venstre side af lighedstegnet. Så tilbage står der på venstre side, der står 3x, fordi 5 minus 5 giver 0. Og på højre side af lighedstegnet, der står der så 18. Nu kan vi se, at x, den er ikke isoleret endnu. X står ikke helt alene endnu, så vi kan endnu ikke aflæse direkte, hvad det er, x er lige med. Så derfor så skal vi gøre noget mere, og nu kan vi se, at der står, at x den er blevet ganget med 3, fordi der står 3x her. Så derfor så gør vi nu det omvendte, så nu dividerer vi med 3, og når nu jeg dividerer med 3 herover, så skal jeg jo gøre det på begge sider af lighedstegnet. Så først så dividerer jeg med 3 på venstre side af lighedstegnet, og så dividerer vi med 3 på højre side af lighedstegnet. Og så udregner vi simpelthen bare de 2 små regnestykker, der står her. Så det vil sige, at 3x divideret med 3, det giver x, og 18 divideret med 3, det giver 6. Så nu har vi løst ligningen. Nu har vi fundet ud af, hvad løsningen til ligningen er. Og det er, at hvis x er lig med 6, så passer vores regnestykke herop. Når man løser en ligning, så kan man jo altid kontrollere, og det kan man gøre ved at skrive sin løsning ind på det sted, eller de steder i den oprindelige ligning, hvor der står x. Så her skulle vi sige 3 gange 6, det giver 18, plus 5, det giver 23. Og det er faktisk rigtigt, for det er det, der også står på højre side af lighedstegnet. Så vi har altså fundet den rigtige løsning til vores ligning her. Vi går videre med et eksempel mere, og den her ligning herover, det er jo en, som indeholder nogle brøker. Så det gør straks lige en lille smule mere vanskeligt, kan man sige. Men vi går til ligningen på fuldstændig efter samme princip som før, og det er, at vi samler de led, som indeholder x på den ene side af lighedstegnet, og de led, som ikke indeholder x på den anden side af lighedstegnet. Så vi får x er lige med, og så trækker vi en tredjedel fra på begge sider af lighedstegnet, så vi får en fjerdedel minus en tredjedel. Herovre på venstre side, ja, der er en tredjedel så forsvundet, fordi vi har trukket en tredjedel fra en tredjedel, og det giver 0, og så er der x tilbage. Tilbage har vi nu faktisk isoleret x, men vi er i virkeligheden ikke helt færdige, fordi på højre side af lighedstegnet, der har vi 2 brøker, og de her 2 brøker, dem skal vi lige have trukket fra hinanden, som der står, vi skal gøre. Så derfor så finder vi fællesnævner for brøkerne, og fællesnævneren her, det er 12. Så for at få samlet de her brøker på fælles brøkstreg, så skal vi altså forlænge den første bryg med 3. Så 3 gange 4 giver 12, og så skal vi gange 1 med 3, det giver 3-tal. Og herover så forlænger vi med 4, fordi 3 gange 4 giver 12, og 1 gange 4 det giver 4. Så står der et minus her, så der ender med at stå 3 minus 4, og så divideret med 12. Det regner vi hurtigt ud. 3 minus 4 det giver minus 1. Så x giver altså minus en 12. Så det var næste eksempel på en ligning her. Det sidste eksempel på en ligning. Ja, så der har vi igen en bryg, og nu har vi noget, hvor x står i nævneren. Så det bliver værre og værre. Vi går til det på samme måde igen, så vi samler de led, som indeholder x på venstre side af lighedstegnet. Det var en x-del. Og så skal vi have samlet de led, der ikke indeholder x herovre. Så vi skal trække 4 fra på begge sider af lighedstegnet. Så der stod 4 her, og dem trækker vi altså fra.
Og når jeg trækker fra på den ene side af lighedstegnet, må jeg også gøre det på den anden side af lighedstegnet. 4 minus 4, det giver 0. Så tilbage på venstre side var der en ekstra del. Og på højre side, der er der 5. Nu har vi jo det problem, at nu har vi jo ikke fået isoleret x. Vi har fået isoleret en ekstra del. Og det betyder, at det er jo ikke godt nok, fordi vi skal jo have at vide, hvad x er. Så problemet er nu, at x den står i nævneren. Det jeg kan gøre nu, det er, at jeg kunne prøve at gange med x. Fordi hvis jeg ganger med x herover, så står der jo x divideret med x. Og så går de ud, og så står der et tal tilbage. Så det kunne godt være lovende. Så det prøver vi at gøre, men så skal vi jo huske, at vi skal jo så også gange med x på højre side af lighedstegnet. Så der kommer så til at stå 5 gange x. Og her der ser vi som sagt, at der står x gange en ekstra del, så x divideret med x, det giver 1. Og her skal man jo altså huske, at der står et tal tilbage. For det er jo ikke sådan, at når x går ud med x, at der så ikke er noget tilbage. Nej, der står virkelig x divideret med x, og x divideret med x giver 1. Så der står 1 er lige med 5x. Nu står der 5 gange x herovre, og jeg vil gerne have x til at stå helt alene. Så hvis jeg nu dividerer med 5 på begge sider af lighedstegnet, så får jeg, at på venstre side her, så står der nu en femtedel, og på højre side, når jeg dividerer 5x med 5, så kommer der til at stå x. Og nu står der en femtedel lige med x. Det er sådan lidt mere mundret for os at sige, at x er lige med en femtedel. Så jeg vender ligningen op. Det har jeg lov til at gøre, fordi det er det samme at sige, at en femtedel er lige med x, som at sige, at x er lige med en femtedel. Læg mærke til, i alle de her gange, jeg har løst ligninger, så har jeg brugt det her tegn her. Og det er et tegn, der betyder ensbetydende. Man kalder det også for en biimplikation. Det her tegn, det betyder, at den ligning, der står her, faktisk har samme løsning som den ligning, som står her, som har samme løsning som den ligning, som står her. Så man kan også med andre ord sige, når man har løst en ligning, når man kommer frem til det her resultat, ja, så er x lige med 6 her, og det er i bund og grund den samme ligning her, som her, som her, som her. Så det vil sige, at hvis x er lige med 6 er løsningen hernede, så er x lige med 6 også løsningen heroppe. Så det er altså derfor, vi bruger det her tegn, når vi løser ligninger. Pas på med ikke at begynde at bruge det i reduktionsopgaver, fordi i reduktionsopgaver, der er det jo, at vi har et tal, som vi regner på. Så det tal er lige med det næste, som er lige med det næste udtryk, som er lige med det næste. Så der er altså forskel på, hvor man bruger ensbetydende tegnet, og hvor man bruger lighedstegnet. Ensbetydende tegn, det er mellem ligninger, lighedstegn, det er mellem tal. Det var alt for første video om ligninger. Der kommer en video mere om ligninger, hvor der vil være nogle flere eksempler.